I den her video vil jeg vise, hvordan man kan bruge den teknologi, der hedder ActiveX i relation til Cytect og Decigo Insight. For at illustrere teknologien har jeg installeret et program, der hedder AutoView for Windows. Og AutoView, det er en slags universel viewer, der kan bruges til at kigge i AutoCAD-filer, i Word-dokumenter, i Excel-dokumenter, i HTML-dokumenter osv. osv. Sammen med AutoView-programmet, som er en applikation i sig selv, der bliver der også leveret en ActiveX-komponent, eller en såkaldt ActiveX-kontrol. En ActiveX-kontrol, den har den fil extension, der hedder OCX. I Cytect Graphic Builder, der har vi i vores toolbox en knap, der hedder ActiveX, og det er den, som vi skal anvende i det her eksempel. Jeg tager mit eksisterende topbillede og tilføjer en knap, og knappen kalder jeg kald ActiveX billede. Og på input-feltet til knappen, der angiver jeg en Cycode-funktion, der hedder WinPageDisplay, og den side, jeg så gerne vil have vist, er den side, som jeg vil kalde for ActiveX. Jeg gemmer mit topbillede, og så tager jeg lige og gemmer det som ActiveX. Og jeg sletter alt, der er på billedet, og ændrer min property, så den hedder ActiveX. Nu har jeg så et tomt billede, der hedder ActiveX. Det eneste jeg nu skal gøre, det er, at jeg skal trykke på den ikon herovre, der hedder ActiveX. Så kommer der en dialogboks, som viser mig samtlige installerede ActiveX-kontroller på den her computer. Og jeg skulle anvende den ActiveX-kontrol, der hedder AutoView, og den har vi her. Og her der kan man se extension på den, OCX, som jeg omtalte før. Jeg siger Insert, og så får jeg en Property dialog op på kontrollen. Nu vil jeg gerne anvende min kontrol, i det her tilfælde, på et Word-dokument, så jeg har placeret en funktionsbeskrivelse nede i det her bibliotek, og den refererer jeg så til. Jeg siger OK, og jeg får så en dialog op, fordi at min udgave af AutoView er en demo-version. Men det der skete, det var, at min AutoView ActiveX-kontrol, den nu faktisk viser mig indholdet af Word-dokumentet. Jeg gør den lige lidt større her, så den kan vise hele dokumentet. Sådan der, og så gemmer jeg min grafikside. Jeg laver en compile af mit projekt. Sådan. Og åbner min topside. Når jeg nu trykker på min knap her, så åbner jeg min ActiveX side, og vi kan se, at den nu viser mig funktionsbeskrivelsen. Og princippet i ActiveX i relation til Decigo Insight er, at man kan bruge forskellige ActiveX kontroller, indlejre dem i Decigo Insight, og dermed få en funktionalitet, som ellers ikke ville være muligt. En anden funktionalitet, man kan bruge ActiveX til, det er for eksempel i forbindelse med webkameraer, i forbindelse med Internet Explorer, osv. osv. Det er ikke alle ActiveX-kontroller, man kan bruge, men om en given ActiveX-kontrol kan anvendes i Decigo Insight eller ej, det
kommer helt an på dens udformning og funktionalitet.